Kan du give gas, Kat? Det er en herlig weekend, og vi ses. Hej, Kat. Ja, hold da op. Du giver den gas. Ja, du giver den gas. Giv den gas. Hold da op. Hvad siger du, Louis? Hej med dig. Hold da op, ja. Hallo. Det var du så fint, Louis. Giv den gas. Giv den gas. Hej, skat. Er det lidt sjovt? Jeg holdt dig helt op, hva'? Ja, ja. Ja, ja. Giv den gas, Louis. Giv den gas, Kenzo. Ej, hvor du flot og flot, skat. Ah, du flot og så flot. Ej, Louis, jeg lige pusser. Jeg vil have telefonen, og den ligger han i løbet af 5 minutter. Han har kostet 2 skærme på en måned. Computerskærme. Ah, nej, Louis.